Så er vi på vej mod Klitmøller, Cold Hawaii, og der er, brændstof, og det er bare derudad. Så vi ses i Klitmøller, hvor vi skal lege lidt med håndstationen og se, hvor langt vi kan komme omkring med lav effekt. Jeg står oppe ved Stenbjerg, og jeg har min håndstation med. Den står på 145 7875. Og hvis du kan se det, 100 milliwatt. Så 100 milliwatt fra Stenbjerg. Og jeg står ude ved Sømærket. Før man ikke skal have en mobilstation længere, så kan man bare nøjes med en håndholdt. Ja, det er jo det. Nu er jeg lige ved at filme det her, så man kan se det sort på hvidt, at jeg rent faktisk kommer over med 5 watt. Ja, det er så repeateren i Hurup. Den kører over din station der, så og i den anden her, der er det 2 biler, og jeg holder mobilen i Storby. Det er jo, hvad er det, 35-38 km væk fra repeaterne. Ja, og jeg filmer lige herover. Der kan man se, der er fjernvarmetårnet.